mod 3 tyve, da de prøvede at trænge ind i hendes hjem. Og det lykkedes hende faktisk at skræmme tyvene så meget, at de løb ud af huset igen. Det var med denne margarineflaske, at Ellen Christensen skræmte de 3 tyve væk. Hun stod i sit køkken, da 2 kvinder og en mand pludselig trængte ind i huset. Knaldede ham med den her flaske lige i synet, og det eneste han baglæns fik at lænse ham ud af køkkendøren og fik drejet nøglen om. Sådan.